Og normalt står der en bar her, men den er simpelthen blevet revet ned, fordi at det her rum kommer også til at ændre sig. Her bliver folk taget imod og sådan noget, og der er også nogle overraskelser med, hvordan de bliver taget imod og sådan noget. Det bliver ret sjovt, tror jeg. Og så herinde, og der er de totalt fuldt i gang nu med, og vi har pakket publikumsopbygningen ned, så bruger vi hele rummet. Og hele gulvet bliver faktisk malet. Vi kommer til at dele de her rum op, og noget jeg også måske kan afsløre, at vi kommer til, vi kommer til at bruge hvad det hedder, de to teknikergange også, hvor publikum blandt andet kan få lov til at stå derop og kigge ned og sådan noget. Og det her rum, der bliver der lavet sådan et diashow. Vi har jo søgt de her dias-maskiner, og de bliver hængt op her og laver sådan nogle dias-show med hinanden og sådan noget. Det tror jeg bliver virkelig, virkelig fedt. Sigi, som er sådan en graf, er jo skør i bold nu. Han laver jo de vildeste scenografier. Så jeg tror ligegyldigt hvad, så det gulvet kommer til at se for sindssygt ud. Herinde kommer til at være sådan en kunstinstallation, som er sex og krig. Du kommer ikke til at kunne genkende det rum. Det er ret overbevist. Jeg aner faktisk ikke, hvad der skal være her. Måske kommer der en robot her. Det her er ligesom en af vores transport, kan man sige, som I kan se, som maler med. Allerede mega meget i gang med at male det her. Det er vores køkken. Der kommer ikke rigtig til at ske noget i det her køkken, men der kan I se, hvordan det er for os. Det her, vi hænger ud. Og herinde er ligesom vores hovedkvarter lige nu i prøvelokalet. Det er også det rum, der hedder kunstig intelligens, hvor vi skal lave teater om kunstig intelligens. Men som I kan se, så hænger der også bare sindssygt mange ting på væggen, fordi det her er ligesom vores research base. Det her, vi har researchet. Vi har været i grupper og diskuteret og snakket og fundet inspiration. Ting, der involverer menneskekroppen, hvordan man forbedre menneskekroppen med proteser eller exoskeletter. Vi aner faktisk overhovedet ikke, hvad vi skal have med eller hvad vi ikke skal have med. Vi kan ikke nå det hele på 2 timer, så derfor bliver vi nødt til ligesom at vælge lidt. Vi har blandt andet haft Franziska ude fra Blue Ocean Robotics, som hvad det hedder, har snakket med om, hvad hun laver. Hun er sådan en menneske-robot-interaktionsekspert. Det her er faktisk egentlig færdigt, det her rum, i hvert fald malemæssigt. Som I kan se, er der en hvid del og en sort del. Og det her er vores etikrum, hvor publikum vil blive udsat for etiske dilemmaer. Så ved jeg, at vi også bruger flisehallerne nedenunder, men det kan være for en anden dag, I kommer til at se dem. Det er det. Ha' det godt. Vi ses.